Hej med jer, og godt nytår. Når der tikket har dimset, og jeg synes måske, at der var andre end mig, der kunne have interesse i sådan et lille projekt. Jeg har lavet et elektrisk lundetændingsaggregat. Jamen det er jo fordi, at der er sådan et nytårsaften er lige rundt om hjørnet, og vi skal jo nok mange af os ud og skyde noget krudt af, og det sker jo desværre en gang imellem, at folk kommer til skade. Og det er jo, ja, det er både små børn, men det er jo lige så høj grad voksne mænd som mig, der i en 400 hestes brænder skal ud og vise, hvordan man lige kan sende sådan en lunde her nemt. Det må der være en teknisk løsning på, og selvfølgelig er der en teknisk løsning. Det er da klart, der er altid en teknisk løsning. Man kan sikkert købe den, men det gider jeg ikke. Så jeg har lavet noget selv, og det vil jeg lige beskrive. Opgaven den går i al sin simpelhed ud på, at vi skal have tændt lunden på vores fyrværkeri elektrisk. Først og fremmest er det vigtigt lige at påpege, at man må ikke modificere fyrværkeri, det er ulovligt. Så vi skal have en eller anden form for løsning, vi ligesom sådan kan clamp on så vi kan ligesom sætte et eller andet fast på lunden, der tænder lunden. Men vi må ikke modificere selve fyrværkeriet. Så der vil stadig være en forsinkelse fra, at man tænder til ligesom raketten letter, fordi at lunden skal ligesom brænde op osv. Det må vi leve med. I al sin simpelhed, jamen så hvis vi nu forestiller os, at vi har en raket med en lunde, så skal vi have tændt den her lunde, så vi skal have puttet et eller andet fast på lunden, og så går der en ledning hen til en boks med en knap på. Tryk på knappen, raketten letter. Simple as that. Og det vil sige, for at kunne tænde lunden, så skal vi jo have lavet ild eller varme. Og det forholder sig jo så simpelt, at når vi har med elektricitet at gøre, så er det ret nemt at lave varme. Det har jeg lavet mange gange, som regel ikke med vilje, og hvor jeg ikke har ønsket det. Men det vi egentlig skal, det er jo bare, at hvis vi har en strømkilde, en eller anden DC, det kunne også være AC for den sags skyld, men en strømkilde, som vi kører igennem et par ledninger, og så sætter vi en ledning her. Den her ledning og den her ledning, de er tykke, så de kan lede en stor strøm. Og den her ledning, den er tynd, meget tynd, og det vil sige, at lunden skal så røre her. Så hvis vi trækker en stor strøm igennem det her setup, så vil den her tråd begynde at gløde, på grund af, at den strøm, der trækker igennem, den er mere end den belastningsevne, som den pågældende ledning har. Det er egentlig i al sin simpelhed det, vi skal gøre. Så det her, det kan laves meget nemt med et batteri, lidt tyk ledning og lidt tynd ledning. Men jeg har selvfølgelig valgt at gå lidt videre end det, fordi at, jeg vil gerne have noget, der var lidt blingagtigt. Det må gerne se lidt lækkert ud. Og derfor så har jeg lavet løsningen en lille smule mere kompliceret. Jeg har ridset mit diagram op her, for hvad det egentlig er, jeg har bygget. Det er meget, meget simpelt. Det består i al sin lavbanalitet af et relæ, som når relæet trækkes, så kortslutter jeg et batteri igennem en lille tynd tråd, som jeg så sætter herude. Relæet styrer jeg med en transistor. Det er faktisk ikke nødvendigt, men det var egentlig fordi, at jeg havde nogle planer omkring at sætte en lille mikroprocessor og sådan noget. Det droppede jeg lige der i den her første omgang, så man kan lave det endnu simplere. Men det her, det er bare en standard BC547 transistor med en basemodstand. Så har jeg, det kan være, at jeg lige skal sådan ridse op, det her, det er en kasse. Det er den kasse, der indeholder batteriet, og den kasse, man sætter i nærheden af fyrværkeriet. Jeg kommer ind på, hvorfor jeg har en tokasses løsning lige om lidt. Og det her, det er så den kasse, som man står med i hånden. Der er to knapper. Der er en, der hedder arm, og så er der en, der hedder fire. Og i al sin lavbanalitet, jamen, når man slutter den her kontakt, arm, så løber der en strøm igennem den her lysdiode, og den lyser, så det indikerer ligesom, at dimsen er klar. Og når man trykker på den her knap, når man slutter den, der hedder fire, jamen så kan der løbe en strøm fra batteriets pluspol hen igennem den her, tilbage igennem ledningen, igennem basemodstand, igennem transistoren, der så begynder at lede, og dermed så åbner relæet, og så kortslutter den her. Og samtidig, når man slutter den her kontakt, jamen så tænder man for en lysdiode også, for ligesom at vise, det var den røde lysdiode, man så i starten af filmen. Så simpelt er det. Glødetråden.
Hvordan laver man en glødetråd? Det gør man ikke, man finder en glødetråd. Og den nemmeste måde at finde en glødetråd, det er faktisk ved at tage en almindelig ledning, som består af en række tynde indertråde. Hvis man tager sådan en enkelt tråd som den, så er den ret nem at få til at gløde. Det er en måde at gøre det på. Den er ikke super god, og det er den ikke, fordi at, det er ret nemt at få den til at gløde, men det er svært at få den til at gløde, uden at den brænder over. Og den skal nok tænde lunden, men så kan du ikke genbruge den. Og det har været et designkriterie for mig, at den her løsning, den ligesom skulle være genbrugelig. Jeg gider ikke sådan ligesom at sidde og lave en række af de her til hver enkelt lunde og så videre, som man skal sidde og fedt med og sådan noget. Det skal være nemt at bruge, og det skal kunne genbruges. Så derfor så har jeg egentlig dømt den her lidt ude. Jeg har en bedre løsning. Jeg damper. Og fordi jeg damper, og fordi jeg er nørd, så vikler jeg selvfølgelig mine egne spoler. Det er klart. Selvfølgelig måtte jeg vikle mine egne spoler. Og til at gøre det, så har jeg sådan noget modstandstråd, som er beregnet til formålet. Det er faktisk beregnet til at varme op og gløde, køle ned igen, varme op, gløde, køle ned igen. Og det er meget, meget nemmere at kontrollere, uden at, altså, så man kan få den op og gløde, uden at den brænder over. Der skal ret meget til at få den her til at brænde over. Det her, det hedder kantaltråd. Der findes nogle andre varianter, men det her det er ganske udmærket til formålet, og det er ikke fordi, det er specielt dyrt. Så det vil være min anbefaling at bruge den her slags. Det er meget nemmere at lave det med. Det næste, vi skal snakke om, det er, hvilket batteri skal man bruge. Når man ser sådan løsninger på nettet, så er der mange, der bruger de store bilbatterier, eller den slags, eller sågar en løsning, som skal sættes i cigarettænderne i en bil, eller sådan et eller andet. Den vej ønsker jeg ikke at gå. Jeg vil have noget, der er letvægt, og jeg vil ikke være afhængig af, at der er en bil i nærheden. Så jeg har valgt at gå en lidt anden løsning, en lidt anden vej. Og altså man kan sige, hvis man går i Føtex og køber sig et batteri, jamen så vil det jo typisk være sådan noget her, man kommer hjem med. Sådan en D-celle fra Duracell i det her tilfælde. Det er ikke godt nok. Der er simpelthen, de her batterier er ikke i stand til at levere den spidsstrøm, som man har brug for. Og det hænger sammen med, at de har en ret høj indre modstand. Så det er simpelthen ikke godt nok. Man kan selvfølgelig sætte flere paralleller og sådan noget, men det bliver ikke rigtig godt. Jeg har prøvet at eksperimentere lidt, men jeg synes ikke, det bliver ikke rigtig godt. Og så er det ekstremt afhængigt af model, eller ikke model, men producent og så videre. Så der er ret stor forskel på, hvor meget man kan trække ud af. Men jeg synes ikke, det er en god løsning. Det vil jeg fraråde. Jeg har valgt at gå en lidt anden vej. Sådan noget som det her for eksempel er en sådan 7,2 volts batteri til en radiostyret bil. Og hvis man har radiostyret bil eller helikopter eller andet, så har man som regel den her slags batteri. Det er meget mere velegnet til formålet. De kan levere en meget større strøm, og så vejer de nærmest ingenting. Så det gør, at min løsning den bliver let og kompakt. Den sidste del, jeg mangler at vise, det er selve den ting, der skal sidde på lunden. Som sagt, så vil jeg have en løsning, der ligesom kunne genbruges gerne hele aftenen, hvis helst det kan lade sig gøre. Og det har jeg lavet ved at simpelthen lave en god gammeldags tøjklemme, som jeg har boret 2 meget fine små huller i, og ned igennem de huller, der stikker der så den her tråd, som jeg så har viklet en lille spole ned på den anden side. Og så er det bare forbundet til en stump 220 volts ledning, 1,5 meter sådan cirka, og et par bananstik i den anden ende, som så sættes ind i min affyringsdims. Den er lidt sveden i enden. Jeg har vel prøvet det 50 gange eller et eller andet og så videre. Den forkulder en smule, men jeg tror nok ikke, det brænder igennem, fordi det er jo ganske kort tid, den gløder og så videre, så det er fint, det lever jeg med. Og det er ret nemt at skifte spolen, hvis endelig det skulle være nødvendigt, så kan man jo lige så få en reserve med i lommen. Jeg har desværre ikke noget fyrværkeri. Det er for tidligt i december til, at jeg kan få lov til at købe den slags. Så jeg kan ikke lave en live demo. Det kan være, at der er sådan, at jeg laver en lille opfølgning på den anden side af nytår, hvis jeg stadig er i live. Men indtil da, så vil jeg nøjes med bare lige at vise, at der er sådan, jeg kan få den til at gløde. Så det sætter jeg lige op. Så jeg tænder for den her. Jeg armerer den her. Skal jeg lige holde det hele på en gang. Og så prøver vi lige, kan vi gøre det sådan her. Og så trykker jeg på knappen. Og så kan I se, den gløder. Og det ryger lidt. Brændende træ.
det dufter. Det minder mig om ungdomsskolen, hvor der også man tegnede med den der sådan glødende ting på træ. Nå, det var et tidsspring. Så hvis I skulle have lyst, så synes jeg da, I skulle tage og bygge sådan en her. Det er ikke særlig svært. Og så, så kan man blinke den op, som man nu har lyst til. Hvis der i øvrigt er nogen, der undrer sig over den her lidt sjove kasse, jeg synes egentlig selv, det blev ganske fin. Jamen, det var fordi, at altså den her, jeg havde sådan en lille metalkasse liggende. Den ting, den passede perfekt til formålet, så den var meget fin. Men jeg havde ikke rigtig noget, som lige det passede med batteriet, der så ikke blev for stort, og det må også gerne være sådan, bare lidt sådan ligesom vandtæt. Nu ved jeg godt, når jeg satte kontakt på, så videre bliver den, whatever. Men jamen, det var faktisk, det var en tur i Silvan. 4 bokse til køleskab, fryser med låg for 20 eller 25 kroner eller sådan et eller andet. De passede perfekt til formålet. Man må være kreativ en gang imellem. Og så lidt sort maling, og ja, så blev den sådan her. Så hvis der er nogen, der har bygget noget tilsvarende, hvis der er nogen, der bygger noget tilsvarende, jamen så sig endelig til i kommentarfeltet. Giv den en thumbs up, hvis I kan lide den. Og ja, næste år så kan det være, at den er opgraderet med trådløs. Hvad ved jeg? Det finder jeg ud af. Man kan også lave flere kanaler. Så men nu står jeg, og held og lykke, og lad nu være med at springe anden postkasser i luften. Det sagde jeg ikke. Det må I ikke. Husk det.